Jamen, så er vi på restaurant. YouTube igen. Nu er det, man skal smile og lade som om, man ser det godt. Det var ingenting. Det gør vi igen i morgen. Det er sgu nødt. Vi springer næste hotel over. Men de ser jo strålende ud efter sådan. De er meget fede i ørerne i hvert fald. Er det det? Ja, det er også dejligt varmt herinde, synes jeg. Ja, men hold op, hvor har det været varmt hele dagen. Ja. Rigtig varmt. Så. Vores badeværelse, det er klistret til med voldtøj og en blæser. Der var en fandt en blæser. Ja. Så der står Jeg skud håber, det bare af er det. tyrkisk badelag. Jeg har vendt mit fjernsyn rundt, og så bruger jeg den der lille kasse ned under den tørreskab, og så sætter blæseren hen foran, og så bare fuld skrue på det. Fuld skrue på fjernsyn. Den kører kun i 2 timer, så man skal sætte den op inden i går. Okay. Så skal vi ikke gå. Så sætter vi væggen ud til. Så skifter vi. Jamen, de er jo helt friske, mand. De er jo totalt upåvirket af dagens tur, mand. Det er jo helt rysten. Så, det er dejligt. Men, Nu siger vi, skal gå ud i morgen. ja. Men det er vi. Så må der bare en snipse på bordet. Og jeg har fået Tour de France opdelt her. Kittel, vand. Ja. Fugt har fået den prikket, tror jeg. Cavendish er på hospitalet. Hvem er på hospitalet? Cavendish. Nej. Nå. Brækket ops for brækket krangenben. Tordnende lugter helt selvforskyldt. Og Nima er ude af bilen. Nej. Bitte. Fint lige det der. Prøv lige at se en energidrik. Det er jo fantastisk. Paracalo, bendición. Coca-Cola, American champagne. Nej, du er. Paracalo. Jeg tror, jeg er det. Og sidevognen kommer lige om lidt. Til hver side. En norsolie, den dumper man American champagne. Ja. Det. Så. Amerikansk champagne. Aqua mineralo. Ja, agua mineral. Du er. Du er. Det er lysekryds her.